I denne video vil vi fortælle jer om, hvordan man tegner grafer i Maple, laver regression og bare i det hele taget vise, hvordan man laver et flot Maple-dokument. Vi vil starte med at lave en header og en footer på dokumentet. Så trykker vi op på View og på Header og Footer. Her kan man vælge noget, der allerede er der, eller lave sin egen. Her har vi f.eks. skrevet eksponentiel funktion og Rungsted Gymnasium. Og som footer har vi skrevet sidetal af antal sider. Det kan man trykke heroppe, hvis nu vi for eksempel ville have datoen her, så trykker vi på Insert Date, og så skriver den selv datoen. Så trykker vi OK, for at den gemmer det. For at kunne se, hvad der er blevet lavet, kan vi trykke på Print, og så her trykker vi på Åben PDF i billedfremviser. Så kan vi her se vores header og vores footer, og vi kan i slutningen også se, hvordan at dokumentet ser ud, hvis vi printer hele vores opgave ud. Vi skal også starte med at have pakkerne fra Maple hentet ned. Vi skriver derfor with gym, og der kommer de funktioner så op. Så kan vi lave kolon bagefter og enter, for at den ikke viser os dem. Så henter vi også de to andre pakker. Den var forkert. Her kan man se, hvis man trykker på linket, kommer man ind, hvor den hjælper. Så fortæller den, hvad fejlen kunne være. Her var fejlen, at det ikke hed plots, men plot. Heroppe kan vi se, der står tekst og math. Tekst, det betyder, at du skriver en tekst, som Maple ikke skal reagere på. Hvis der er trykket på math, så reagerer Maple på det og tror, at den skal regne eller gøre noget andet med det, du skriver. Derfor er det vigtigt, at når du for eksempel skal forklare en opgave, at huske at skrive det som tekst. Vi skal nu for at kunne lave en lineær regression definere x og y. Derfor trykker vi på math, så skriver vi x kolon lig med. Og kolon lig med, det betyder, at vi definerer noget. Så laver vi den her kantede parentes og skriver vores tal. Nu skriver vi bare lige 1, 2, 3, 4 og 5 og slutter af med en kantet parentes. Så trykker vi Enter, og her kan vi se, at den har reageret og har defineret det. Så kan vi lave y kolon lig med og så en kantet parentes og skrive nogle tal ind. For vi laver lidt andet end bare en linje her, så skriver vi nogle lidt skæve tal her. Derfor skriver vi 2, 4, 5, 7 og 9. Og slutter af med en kantet parentes. For så at lave en lineær regression, så skriver vi lin rig. Og i parentes, så skriver vi parentes, store x, store y, og slutter parentesen. Så trykker vi Enter, og her har den så lavet den, grafen. Vi kan se de her blålige i punkter, de viser de punkter, vi har defineret heroppe. Og den lineære regression er altså den her røde linje. Vi vil nu vise, hvordan at man laver en eksponentiel funktion og en graf for sådan en. Vi siger så f kolon lig med, og så skriver vi x skal gå over i, og så skriver vi vores formel eller vores funktionsligning. Det kunne for eksempel være 3,5, og vi skal huske, at kommaerne er punktummer, gange 1,09 i x'ene. Så trykker vi Enter, og vi kan nu se, at den har forstået det. Men vi kan nu også se, at det var et komma der. Det skal vi lige have rettet, så det bliver til et punktum. Enter. Sådan der.
Vi kan nu skrive plot af f af x, enter. Og her har vi nu fået en rigtig fin graf op, og det er for en eksponentiel voksende funktion. Vi har nu vist, hvordan at man laver eksponentiel funktion og lineær regression i Maple. Nu mangler vi bare at få lavet et rigtig flot dokument ud af det. Vi har vist, hvordan at man laver en header og en footer. Det gjorde vi i starten. Så kan man skrive tekst her. Vi kunne for eksempel heroppe skrive: vi laver her en opgave om lineær regression og eksponentiel funktion. Her kan I se, at teksten er helt anderledes, altså skrifttypen, end heroppe. Man kan her ændre på skrifttypen, eller ændre på, hvad det skal være, du skriver, og på skrifttypen her, og størrelsen af skriften, og her om den skal være fed, skrå, understreget osv. Det er egentlig det samme som i Word og alle mulige andre programmer. Vi kan nu gå herind og se, hvordan vores endelige dokument det ser ud. Så trykker vi Åbn PDF i billedfremviser. Her kan vi se vores header, og at vores opgave den starter. Og vores footer er også med. Så nu har vi fået lavet en flot aflevering med eksponentiel funktion og lineær regression.